Ja, vi er klar her til en videofremvisning af Hørsholms Doscop-rute den 23. maj. Ruten starter her. Det er det samme sted, hvor vi havde Slotskop i vinters. Og kører op den vej der. Vi kommer hernede fra og kører rundt her som målområde, og tidtagningen er her. I første runde, der kommer man jo fra et startloop, som kommer op på den store vej deroppe. Så man starter ikke opad her. Ruten er 10,5 km cirka, og med omkring 280 meter stigning. Og den består af en del af den blå rute og en del af den gamle slotsrute og en stor del af 24 timers løbet. Så det er en god mulighed for at få lidt træning på de klassiske bakker til Nordic 24. Jeg tog den her forleden dag, der tog det mig omkring 34 minutter i sådan nogenlunde tempo. Nu kan vi se her, hvor lang tid det tager denne gang. Jeg starter nu, og så kører vi. Og den her bakke, den er jo ikke specielt voldsom. Den er lidt mere hidsig. Den, som man bruger til 24 timers løbet, den kommer op igennem en slugt, som ender heroppe på samme sted. Og den kan være rimelig heftig. Specielt hvis det er lidt fugtigt. Den kommer op dernede fra. Nu kører vi den her vej. Og her går den sådan nærmest lige ud. Det er sådan lidt ujævnt. Og dårligt vejr. Sådan lidt splattet. Og så kommer vi rundt her. Helt ude ved vejen. Og tager den tilbage. Så kommer der et pænt grusstykke her. Hvor man har mulighed for at overhale og få tonset, hvis man kan lide den slags. Som Bové vil sige. Det er lidt af gamle afdankede hente. De går de store brede grusveje. Men ruten indeholder også masser af gode stræk for de unge. Der er listige opkørsler. Rimelig hæftig nedkørsel. Så der er noget for enhver smag på den her rute. Og som en dag som i dag, så er den jo helt vildt fed at køre på. Skinner og fuglene piber. Det er meget måneder. Pigerne er vilde. Og drengene også. Her kommer vi så, og det er så her startloopet, det kommer den her vej fra. Kørende her. Og så kommer så hernede af. Der er lige et par ponyer. Hej piger.
her, at man første runde skal trykke max af og komme op og ligge med Simon og Michael og alle de andre. Så er der problemer opstår, fordi det er helt til højre. Så skal vi herned igennem denne her. Og den er sådan set meget god. Men jeg kan også forestille mig, at den i tilfælde af regn bliver lidt småsplattet at køre på. Men så her, så kommer der en af de klassiske Nordic 24 bakker. Min egen mening om den her bakke er, at det er den mest ledede overhovedet. Specielt hvis det er fugtigt. Fordi den er lang, rimelig stejl og rigtig fedtet. I dag er den jo relativt nem at køre, fordi den er tør. Men når man kører om natten, og det er mørkt og klamt, så er den led. Nå, og så drejer vi så ned her, og så får vi lidt af det, de unge vil have. Desværre skal vi ikke bare rulle til, fordi vi skal ned her, så højre her. Og så skal vi sgu ned her, der var jeg lige ved at overse den. Og så går vi ned og kører langs kanten af skoven her. Klassisk spor. Nok afbryder langt de fleste. Men ikke det mindre. Et herligt spor. Man lige holde tungen lige i munden her. Og så kommer der en lille stigning her. Og mere kærlig single trail. Hvor man rigtig kan få nytte af sin teknik, hvis man har sådan en. Det har set nogle af de værste konkurrenter af. Personligt ser jeg frem til og endnu en gang give formand Rico Busch plads. Det er smukt.
Hvem fanden gider at sidde og se en eller anden spade fodboldkamp i fjernsynet, når man kan køre rundt herude? Men nu skal vi lige ned her, så kommer vi til en af rutens absolutte højdepunkter, Maglebjerg, som jo var taget af i vinterens Slotskop for ligesom at gøre ruten lidt mere brugervenlig. Men nu er det sommer, det er Dust Cup, det er Scott Dust Cup 2007, der er ingen pardon, ingen noget, det er hårdt og barmhjertigt, ubarmhjertigt, vi skal derop, og den er stejl, lige i øjeblikket er den relativt nem at køre, fordi den er så tør, men hvis det bliver regnvejr, så er det ikke nogen fornøjelse. Så er det faktisk lidt af en kamp overhovedet bare at komme op. Men lige nu er den jo ser med at gøre. Så på grund af de mange deltagere, så laver vi lige et lille ekstra loop for at give muligheden for at kunne fordele folk på en lidt længere strækning, for at give muligheden for overhæld. Så der er det bare om at få den klammet op på den store klinge og træde igennem og få møllet nogle konkurrenter bagud. Nu er jeg ikke helt så god som på til at på vej til at lukke lort ud, men altså jeg kan jo kun varmt anbefale Scott Dust Cup 2007. Det er sgu den rigtige vare. Fede mountainbike trails og 340 deltagere i første afdeling, tæller også sit sprog. Det er det folk vil have. Men man kan sige, at de mange deltagere har så også gjort, at vi har været nødt til at ændre lidt på nogle ting. Mest tydeligt er det, at længden af ruterne er blevet lidt længere. Og vi er også nødt til at lægge lidt flere af de her måske ikke alt for spændende grusstræk for at give folk mulighed for at overhale. Men hvad? Sådan er det. Ellers så er der jo på løbsdagen den 23. maj, så er der jo kun 3,5 uge til.
og jeg vil nok sige Danmarks største MTB-event. Løber af stablen. Jeg tæller naturligvis som Nordic 24 på Holte Stadion, eller hvad det hedder, Rudersdal Stadion. Det bliver i år større end nogensinde. Vi har over 600 deltagere. En ufattelig præmieregn. Og oppe i Rocks utrættelige stemme. Vi har gode campingforhold. Vi har en af de fedeste ruter i Danmark, som man kan fornøje sig med 24 timer, hvis man kører solo. Det her det er så også et af de stykker, hvor det går en lille smule opad, men napper sgu lidt i lårene. Men så det giver god mulighed for at overhale. Og så kommer vi op her, og der er en her til højre. Også et relativt klassisk spor. Men må jeg sige, det kan godt blive lidt fedtet. Vi regner af det her spor. Og det er også et ridespor. Men så kommer det. Jungle her. Hvor man går ud for at trykke den af, og så lige på, der er lidt her. Ellers er det bare det er en fuld hammer hernede over. Før i tiden var der jo relativt tæt skov her. Det er der så ikke mere. Men sporet er stadigvæk så overført. Hvor der traditionen så tro altid alle småfugtige. Det er ikke så galt lige nu. Når man kører videre her ind over grusvejen og op på et lige så klassisk stykke nedover herlig single trail, hvor man kan give sig fuld skrue. Kun for at opdage, at man faktisk skal bremse hernede for enden og skal herop. Så har vi den nemme vej, den vej. Kører lige hernede over. Skal man lige passe på der. Og et lille dip. Og denne her, den er også lige i øjeblikket rigtig festlig at køre. Men i tilfælde af regn, der vil jeg nok anbefale lavt dæktryk. Eller eventuelt nogle tynde mudderdæk eller noget. Den kan blive rimelig fedtet. Men lad os håbe, at det ikke bliver nødvendigt. Og selvom det er single trail her, kan man faktisk godt overhale. Og så er det, vi skal huske på reglen, at den hurtige, som kommer bagfra, jo råber bagfra, og vedkommende foran, og så finde et pas
så han eller hun kan køre lidt ind til siden, så den hurtigt kan komme forbi. Det er den bedste måde. Det virker. Der er sgu en, der har glemt cyklen. Så har vi lidt mere blandt de unge kaniner. Så skal man lige passe på hernede til sidst, så man ikke rammer på siden af brættet der. Så skal man skarpt til højre. Og endnu et fordelerstykke, hvor man kan give en klampe. Cam, som består af min 1200 og noget gaffetape. Det er nok ikke en så praktisk som Police Helmet Cam. Det er faktisk også lidt tungt at køre med nakken. Men hvad gør vi ikke for deltagerne i årets Scott Dust Cup 2007? Vi gør sgu alt. Vi har GPS-spor. Vi har video. Vi har monsterpræmier. Vi har superstemme. Vi har fede ruter. Det er simpelthen ufatteligt, når man får for pengene i nogle dage. Nå, nu er det ikke så meget pral. Nu skal vi til venstre her. Og op ad en endnu rigtig op her, og den bliver man rimelig træt af, når man kører 24 timers. Den er også lang og led, og hvis det er varmt, så er den også rigtig varm. Der er ikke meget vind hernede i hullet. Så her, at man skal passe lidt på en rimelig bumpet nedkørsel. Og så drikke vand. Så er det rigtig sjov. Og her, endnu en klassisk Nordic opkørsel. Den er ikke helt så stejl, men til gengæld også rimelig grim, hvis det er vådt. Så kommer man op her på ridestien. Men så skal vi ikke, som i Nordic, fortsætte ud her. Så er ned til venstre. Der skal man passe lidt på. Den er faktisk lidt løs hernede i bunden. Der er lidt løse sten. Så skal vi til højre her. Så har vi passende sted. Endnu et fordelerstykke. Hvor man kan få overhalet Rico, hvis man vil.
jeg færdig med. Så skal vi ned her til venstre på et lille spor. Så er jeg lige nede her. Og så skal man lige igennem her. Bakke. Og ned igennem her. Nu kan vi passe på lige blad i øjet. Nå, så kommer man ned her til den lille bro. Og så skal man ikke køre lige ud, man skal op til hånden her. Ja, så kommer vi rundt her og fortsætter det her super fede spor lige over på den anden side her, hvor der er rige muligheder for at få vise teknik her på hoppene her. Man smutter sig lige ned igennem her. Ud af et lille sti her. Og en lille gren her. Videre. Igennem her. Tak skal du have. Så fortsætter man her på det her fede spor. Der er kun én ulempe. Det er lige, når man kommer herned, der er der sgu en anelse pløret. Men man kan godt køre den. Det vil nok være afhængig af vejret. Men hvis ikke, så kan man jo springe over. Der er nogle træstykker dernede. Så man kan godt komme nogenlunde tørskoet over. Fortsætter så her. Bare lige ud. Igennem nåleskoven, som jo er dejligt tør. Nærmest uanset vejret. Lige over her. Nede af lige her. Og så er det derovre på den lille høj derovre, vi skal overleje. Det er afsætning på ruten. Nogle af de udfordringer, som vi
mountainbikere står overfor. Men vi skal så op her. Den her. Og om et øjeblik, så starter festlighederne. Starter først med en lille forsmag her, hvor man skal ind imellem træerne her. Og lidt rødder og lidt haløjser. Og så fortsætter man op her. Så lige rundt her til højre på traversen her og ned her. Det er nok her man skal passe på, hvis man ikke er alt for skrap teknisk. Man lige styre den lidt her. Så kører man lidt på tværs her. Og så napper vi den lige op igen her til højre venstre. Hvor sikkert mange vil kunne huske at have kørt. Det er bare mødt til lige over her. I et pusterum her inden. At stopper denne her. Der kan man så på skyggen her se det flot monterede Ixus. Så det er jo 80 minutter. 1 time og 20, der er grænsen. Så hvis du ligger her, og du kan se, den er lige før 80, sådan, og du gerne vil køre en omgang til, så giver du den gas. Og hvis du helst ikke vil, så tager du den lidt på ro. På den måde kan man så tilpasse ruten til mål og lyster. Men her kommer vi så ind på det lille afsluttende stykke for de unge. Bakken ned. Nej, vi skal ned til venstre her. Opløbsstrækningen op på den store mølle. Og så er det nu, man skal kigge bagud for at se, om Rico kommer. Det gør han ikke. Og man kan lede sig over endnu en fantastisk afdeling af Dust Cup. Og man kan køre i mål, lave Bjarne Riisen. Og det
afslutter så fremvisningen af 3. afdeling. Og det er altså undertegnet Bo Falk, der takker for den gang. Og håber, at vi ser rigtig mange deltagere til 3. afdeling af Scott Dust Cup 2007.